arbejder her til sommer, så skal I på togt. Hvor er det, I skal hen? Ja, vi skal til, til Bornholm. Og hvor lang tid kommer det til at tage? 3 uger. Og prøv at fortælle om ruten derhen. Ja, altså vi starter jo med at sejle fra Hvidovre Havn. Og så sejler vi nok om på den anden side af Amager, og så derfra til Sverige. Så i nærheden af Ystad, der sejler vi nok over til Rønne. Der bliver der sådan en lang natsalas. Og så sejler vi rundt om Bornholm og sejler tilbage igen. Og det er 3 uger? Ja. Har I prøvet at sejle om natten før? Ja. Ja. Hvordan er det? Forvirrende. Fordi du kan ikke se på samme måde som om dagen. Altså, det er sådan... Det er meget sådan, så er bøjer, det er små lys, og for det meste så er det noget, der blinker, og bådene, det er også en masse lys, som der sidder på bestemte måder, og så er det så et bestemt skib. Ja, det skal man være meget opmærksom på, og det, der er hundredvis af forskellige kombinationsmuligheder af bøjerne, så det er svært at huske dem alle sammen. Og så er der også, man kan heller ikke rigtig se, hvor man er henne. Du kan ikke se kysten. Du kan godt se kysten. Ja, nogle gange, men hvis du nu sejler for eksempel ind i en fjord, så kan du ikke se, hvor udgangen af fjorden er. Så du kan egentlig ikke stole på andet end dit kompas og hvad lederne siger. Så man skal være ret dygtig for det? Ja, men altså, ja. Ja, man skal i hvert fald ikke... Man skal i hvert fald satse på, at ens instrumenter de virker. Ja, man skal vide, hvad man gør. Ja. Så også, det er meget mere at stole på det, man gør, fordi her sidste år, der var jeg ved at stå på grund, men... Det, vi vidste på ingen måde, og hvis vi havde vidst det, så var vi gået sådan fuldstændig, fordi vi vidste jo ikke, hvor vi så skulle være sejlet hen. Heldig så fik vi det så at vide, fordi vi så skulle sejle tilbage til vores lederfartøj. Okay. Prøv lige at fortælle mig hurtigt her til sidst. Hvad gør man, hvis man skal toilet ombord på sådan en båd? Altså, ja. Hvis du skal tisse, så er det bare ud over reglingen. Ja, hvis man er dreng. Hvis man er pige, så tisser man i en spand. Ja. Og... Er det ikke lidt ulækkert? Jo, det er grænseoverskridende. Specielt hvis man kun sejler sammen med drenge. Så kigger vi væk. Ja. Men det er sejt at være søspejler. Ja, det er det.